Langsomt bøje knæ. Fodsålerne i underlaget. Vi har lidt afstand mellem fødderne. Rest dem mod underlaget, som du løfter hofterne op, fjerde blokken og langsomt sænker. Det her var lyden af en yin yoga time afholdt af dagens gæst. Du lytter til yoga podcasten. Jeg er din vært, Maria Gullager. Og for mig er det en sand udfordring at sidde stille i længere tid. I yin yoga er der ikke den store bevægelse, og alligevel så er det drønhårdt, og jeg hører ofte om, hvordan det har fuldstændig revolutioneret folks liv. Dagens gæst kalder det for yin power. Du skal lytte med og høre om, hvordan du kan styrke din indre yin power. Og så skal du også lytte med, fordi der er en særlig pointe i forhold til en trang, jeg har logerende selv i mine allermest sunde perioder, nemlig sukkertrang. Rigtig hjertelig velkommen til. Udsendelsen i dag skal handle om at styrke sin indre yin-power. Jeg sidder her sammen med Christine Marie Rost, som er førende inden for det her yin-yoga i Danmark. Pioner inden for yin-yoga i Danmark. Og jeg har lige taget en time ved dig, så jeg er en lille smule afslappet. Lidt mere afslappet, end jeg plejer at være i hvert fald. Godt. Skal vi se, om jeg kan huske alle spørgsmålene. Men jeg starter med at sige velkommen til yoga-podcasten. Så vi skal snakke om det her med yin power, og umiddelbart for mig, så lyder det modsatrettet, hvis du overhovedet kan følge det, fordi jeg er vant til at tænke på yin yoga, ja, netop som noget, man bliver helt afspændt af, og kommer helt i ro, og får sænket alting, og så power, hvordan er der styrke i det? Ja. Det er et rigtig godt spørgsmål, og det gælder om at prøve at forstå principperne i yin. Så yin yoga er ikke bare en yogastil, hvor du laver nogle stillinger. Hele essensen i yin er jo yin og yang fra Tao. Og yin er der, alting kommer fra. Yin er jorden, og for at ting kan skyde op af jorden, så kræver det et stærkt fundament, at jorden er sund. Så hele vores rodsforbindelse, hele vores fundament, det er yin. Og der ligger styrken. Yin putter du jo i banken, mens er yang, som er himlen og solen, og alt det, der får yin til at blomstre, er også noget, der tager vores energi. Så yin bygger din energi op, og yin og yang fortager. Og det er derfor, vi siger, det er yin til din yang. Det er derfor, at når du har løbet en tur, lavet solhilsner, lavet nogle krigerstillinger, stået på hovedet, svømmet, leget med ungerne, så er det yang, der har fortaget dig, der har taget din energi. Nødt til at have yin ind for at styrke det. Når vi så samtidig siger yin power, så handler det om life force. Det handler om at give din krop og dit sind en styrke. En kraft til at kunne leve med det, vi har. Og yin-principperne, som er grounding, altså jordforbindelse, fundamentet, holding og at holde. Ikke bare at holde en stilling i 3-5 minutter, som du jo gør igen, men at holde fokus på din vejrtrækning. Holde fokus på at kunne stadigvæk holde styrken i din fod, eller dit fundament ved at få sædeknuderne i jorden. Nogle af de ting er, hvad det er for en stilling. Og holde kan også være at holde fast på barnet, når du bliver gravid. Holde fast på barnet i maven. Holde fast på de rigtige ting, næringsstoffer i det mad, du indtager. Alt det handler om at holde. Og så kommer der relaxation. Og det handler ikke om at slappe af og overgive dig og kollapse i stillingerne, men at finde en evne til at kunne freeze, holde øje, lige være der, træk vejret. Hvorfor er det her udfordrende? Hvorfor er det, jeg ikke kan være i stillingen, som du kan overføre i dit eget liv? Hvorfor er det, jeg ikke kan gennemføre det her? Hvorfor er det, at det er hårdt at være selvstændig? Hvorfor er det, er anstrengende at skulle møde min svigermor. Hvad er det, der gør, der er nogle ting, jeg aldrig når? Hvorfor laver jeg hele tiden de her overspringshandlinger? Der giver yin din evne til at stoppe op. Opleve, hvad der egentlig sker. Finde overskuddet.
at finde kraften, eller hvad? Præcis. Finde kraften. Styrke til så at klare de udfordringer. Ja. Ja. Jeg synes, det er ret genialt at sige, at hjemsætter vi i banken. Det kan på en eller anden måde godt forstå, fordi det ikke tager så meget energi. Det resonerer godt med mig. Men samtidig så har jeg også nogle lidt kritiske spørgsmål til dig. Spørg løs. Om det er overhovedet nødvendigt at forsvare det. Ja, det er slet ikke sikkert. Nu har jeg jo selv lige været igennem det, og det var jo virkelig lækkert. Men også enormt udfordrende. Så den ene ting er vel egentlig ikke en kritik, det er mere en svaghed hos mig. Altså jeg synes, det er virkelig svært at finde det meditative rum og blive stille ved bare at starte i stillheden. Mm. Altså starte i det, du kaldte constructive rest. Mm-hmm. Er det ikke sådan, du sagde det? Jo. Ja, sådan en stilling, hvor man har fødderne plantet i jorden, og ellers bare ligger, og knæene er samlet. Det er din liggende tadasana, din liggende mountain pose, bjergets stilling. Andet er det ikke. Så du kender tadasana fra hatha, hvor du står op. Ja. Her, der ligger du. Så hele din rygsøjle slapper ind, og din rygsøjle slapper af på den her måde med at få den lang i underlaget, slapper din psoas af. Og det er psoas, vi er rigtig meget ude efter, som du også oplevede i stillingerne, også med nogle af de spørgsmål, jeg fik fra eleverne, inden vi startede med, at de oplever noget slidgigt, de oplever stagnationer ved skuldrene, omkring nakken, omkring lænden, og energien, der flyder langs hele din rygsøjle, som starter nede fra dit center, dit rodforbindelse. Din yin, din yang, den starter nede omkring dine æggestokke og testiklerne, og løber hele vejen op fra dit haleben, og skal give dig energi op til hjernen. Ja, altså jeg er klar over, at der er nogle vilde ting på spil også, og jeg har jo hørt folk, der er blevet helbredt af det, og jeg er også spændt på at høre din egen historie i det. Men nu siger du tadasana, ikke? Der vil jeg jo sige alle mulige ting, man skulle gøre. Altså jeg vil kramme tæerne ned i måtten, og jeg vil finde noget engagement op gennem benene og hele vejen op osv. Og en masse ting, man skulle gøre. Så det her med bare at starte i, du skal bare ligge der. Det synes jeg er udfordrende. Mm. Kan du føle det? Bare selve det, bare at starte i roen, og ikke have forberedt kroppen i anførselstegn, sådan vil jeg sige, fordi det er jo ikke nødvendigvis det, man tænker med yogaen, men for mig er det en forberedelse til os, og så at kunne finde ro bagefter. Så det var min udfordring i dag, da jeg lå der. Jeg var ikke varm, jeg lå bare og skulle finde ro. Men hvordan finder du ro ved at være varm? Jamen nej, fordi så har jeg fået, og så har jeg brugt ligesom, ikke? Så har jeg brugt en masse energi, og så er det som om, så er der ikke så meget på styr inde i hovedet mere. Men hvis det at bruge energi, det er at køre fra Valby til Frederiksberg, igennem trafikken, overskue nogle taxaer, overskue nogle bilister, nogle cyklister, en dame med barnevogn, der skubber den ud foran noget andet, og har nået din kaffe, din morgenmad, din tur med hunden, og lige 4 sms'er og 3 opkald. Ja, det er rigeligt. Det er rigeligt. Du har allerede varmet alt op til at tænke, okay, jeg er ved at være forpustet, jeg skal faktisk nu klokken kun 9:30, og jeg allerede kunne godt bruge en kop kaffe eller noget andet stimuli. Jamen, så har du brug for yin. Så er du parat. Og yin er ikke meditation, men det er vejen dertil. Så stillingerne i yin arbejder ikke kun med at styrke dig til at finde ro, når du sidder der. Arbejder også netop med at gøre, at dine hofter og hele dit centreringspunkt omkring hofter, lysken, ballerne, rygsøjlen er smidigt og blødt, så du kan sidde dine 2 timer i en meditationsstilling, rejse dig op og gå. Hvor mange kan sidde i lotus og rejse sig op og gå, uden at fødderne skal være der sammen rundt om, når de sidder i 2 timer? Jamen, der er ikke særlig mange, der kan. Så yin arbejder fysisk med at gøre dig klar til at sidde i en meditationsstilling i en time til halvanden, uden at skrætte sammen under dig, når du rejser dig op og går. Og så er der så det mentale meditative fra yin, som jo er roen i stillingerne. Selvom du føler, at jamen, skal jeg ikke folde min tæer i, og skal jeg ikke gøre alt det her gamle klassiske, som jeg lige ser sådan alt det her fra Anusara, og jeg også lige mærke til med dine hænder, der var mange af de greb, der var. Jamen, så bruger du noget muskulært. Det vil sige, at du ligger og bruger energi allerede her. Så hvis du holder dine hænder op her, kan du mærke, hvordan det måske strammer op, end hvis du bare lader dem svæve, som noget af den første stilling, vi lavede med armene, hvor energien skal have lov at flyde, ved du bare lader armene svæve.
Ja, det var en stilling, hvor vi skulle række armene ud foran os, holde armene strakt ud foran os, ja. Og så ligesom sænke den. Ja. Du kom hen og sænke sin arm. Hvordan kan du bruge, hvordan uden kan muskler. Dine arme hænge, uden at dine skulderblade løfter sig? Mm. Mm. Og det er der, lige snart vi spænder op og begynder at bruge noget muskulært til det, så blokerer vi den energi, som vi arbejder med igen. Og energien er denne her, som den kinesiske medicin og taoismen jo repræsenterer. Og så kan man sige, men det er måske også meget lige med det, som prana er for hatha-yogaen. Deres verden er bare, at jamen, når vi bruger noget muskulært, så stagnerer det. Så for at være en rigtig dygtig tai chi eller martial art udfører, jamen, så laver man noget yin inden. Måske laver de ikke det yin, som vi kender i dag, men de sidder måske i 3-4 stillinger i noget tid, inden de så flyver ud og laver de her vilde hop og spring med lethed. Så yin er vejen til en smuk tai chi udførsel. Wow. Jamen, det er jeg helt sikker på, at det er next level. For jeg kunne mærke, at det var meget udfordrende. Og du sagde også i timen, en lille smule provokerende, at man en gang i ugen var ikke nok, sagde du. Og jeg tænker bare, så skal man også dedikere sig lidt. Forestil dig, at du vil bare det, at jeg skulle være med på en DHL. Der er rigtig mange mennesker, der tænker, jeg skal lige træne 3 måneder, inden jeg skal løbe DHL med mine kolleger. Eller hvis du vil være med i en maraton, en halvmaraton, der går du heller ikke lige ned og løber rundt om søerne en gang hver anden måned eller en gang om ugen. Du løber over flere gange om ugen. Jamen, hvis du vil have et sundt liv, og du ved, at okay, jeg kan godt mærke, at der sker noget godt for mig, når jeg laver yin, eller jeg laver mine solhilsner, jamen, så er du nødt til at lave det nogle gange om ugen. Det er hårdt arbejde, men på en glædelig, dejlig måde, synes jeg, at arbejde for at få et sundere og bedre liv, end jeg har haft tidligere. Mm. Så det føles mere naturligt, fordi de ting, jeg laver for at kunne tage nogle beslutninger, uden at skulle spørge en masse mennesker til råds, er rarere og bedre. Altså det er virkelig effekten af det. Ja. Holder det kørende. Ja. Men altså det var også en morgenklasse, jeg var på. Så en af de ting, jeg også vil være bekymret for i forhold til yin yoga, det er, at man falder i søvn. Altså man er lige overtaget sig selv til at komme op, og så skal man hen og lægge sig. Og så ved jeg godt, der er meget aktivitet i nogle af stillingerne, hvor det er meningen, man skal have en isometrisk fornemmelse, eller gøre noget bestemt med kroppen, selvom den er ret stille siden eller liggende. Så alligevel kan man jo også komme til at glemme, hvad du siger, eller tune lidt ud og space lidt ud, og så ligge der. Oplever du ikke, at der er nogen, der gør det? Og... Jo. Ja. Blandet derfor bruger klokkerne. Ja. Det er de færreste, jeg oplever, der sover, når jeg først ringer med klokken. Så er de tilbage. Ja. Jeg vil sige, morgenholdene er ikke så udfordrende for folk med at falde i søvn, men aftenholdene, de er udfordrende. Når folk kommer drønende sådan en mandag, direkte fra arbejde, og lige har fået kastet bilen ind på den parkeringsplads, de har kørt rundt og let efter i 10 minutter, og de ved, jeg vil være for sent på den, og så måtte den ind og finde en plads imellem de 20 andre på sådan en mandagshold. Der kan godt være lidt snorkelyde her, og det er nogle af rækkerne. Men lige så snart ringer med klokken, så er de tilbage og er alert. Mm. Når trætheden kommer over os på den måde, så er der en ubalance i livet. Yin yoga og kinesisk medicin arbejder med de 3 vigtigste vitale life force, det ord, vi bruger på engelsk, men de vist vitale ting, og det er vores fordøjelse, vores udrensning, og vores nattesøvn. Og hvis de tre ting ikke fungerer, så er det helt naturligt at falde i søvn på de tidspunkter, hvor vi egentlig ikke burde. Det er, at vi, bare fordi vi kommer ned og ligge, at så falder vi hen. Ja, nå, det er simpelthen, fordi der er en ubalance så. Ja. Noget, som ikke fungerer. Så folk, der falder i søvn, har brug for noget mere igen. De har brug for mere igen? Ja, fordi at de mangler. Der er jo som, de mangler at have noget i banken. Ja, ja. Så de er så udmattet, når de først ligger der. Og det kan jo være beslutninger, der er taget på arbejdet. Det kan være at stige ind i en computerskærm og sidde med store Excel-ark og hvad der ellers skal være. Men det kan også være, at de bare træner til en Ironman og ikke får den rigtige kost. Det kan også være, at det er kosten, der er forkert, som gør, at du bliver drænet for energi. Ja. Folk, der har tendens til at vågne, måske falder de i søvn ved 11:30-12 tiden, og så vågner de alligevel 1:30-2:30. Ja.
Det er der, hvor leveren skal restituere. Der, hvor leveren skal hvile og genoplade. Og når den ikke får sin nattesøvn, jamen så er næste dag rigtig, rigtig hård at komme igennem. Ja. Og så kan man føle, som om man har tømmermænd. Ja. Og yin, den måde vi underviser på i yin yoga and Asian style, det er at arbejde med medianbanerne. Det er at arbejde med at aktivere den energi, der gør, at de tre funktioner fungerer mest optimalt for dig. Jeg kan godt genkende, når jeg vågner om natten for tidligt. Der er ikke andre, der vil gå med til, at det er morgen i hvert fald end mig. Kan jeg finde ro ved at lave nogle yin-stillinger. Men det, du taler om, det er forarbejdet, altså så man slet ikke vågner, når man ikke skal. Ja, så det vitterligt er skønhedssøvn. Wow. Christine, en af grundene til, at jeg fandt dig og tænkte, jeg er nødt til at snakke med dig, det er, fordi jeg så, at du havde skrevet om, hvordan yin-yoga har fjernet din trang til sukker og usund mad. Det er vildt, synes jeg. Hvis noget kan gøre det, så begynder jeg at tro på det. Ja, jamen det var også lidt, det var også chokerende. Det skete helt af sig selv. Vi boede i Filippinerne og fik matador-mix med, når nogen kom og besøgte os. Og sådan en bøtte, den holdt ikke længe, når vi sad der og guffede hen over en eller anden ting. Og det er ikke et sted, hvor der ikke er lakrids. Nej, præcis. Så... Der er ikke noget derude ordentligt slik. Så jeg har altid spist meget slik, bolcher, vingummi, jeg elsker vingummi og amagerstænger og alle de her ting. Jeg er ikke den store lakridsspiser, men alt det andet, det var fantastisk. Jo sødere, jo bedre. Og så efter at have lavet det her igen i et, jamen tre kvart år til et år intensivt, så bare sådan, gik jeg udenom det. Jeg spiste ikke længere de der spejlæg og frøer, som var mine favoritter. Selvom de var der. Jeg lod skålen stå. Og så gik det sådan, så blev det mere bare tilbage til, eller så forblev jeg bare ved chokolade og kage. Og der kan jeg også se, det er så, altså chokolade har jeg opgivet lidt for et års tid siden, spiser heller ikke på samme måde. Og det sidste halve år, det er også kagen, der er kommet selv. Det er langsigtet, og det kræver kostomlægning, men det er ikke nogen ting, jeg har gjort bevidst. Det er kommet af sig selv, at jeg ikke rigtig har lysten. Meget af det, der gør, vi har sukkertræng, udover selvfølgelig, når vi først får en skefuld sukker, har vi lyst til mere, desværre. Det er jo ligesom noget kokain, noget narko for kroppen. Men det er også ubalancer i vores organsystem. Jeg har et super godt eksempel på en, der var med på mit weekend-retreat, jeg holdt i Vestjylland for et års tid siden. Og hun var med for første gang, har aldrig prøvet det. Jeg fortæller lidt, jeg har dårligt nok talt 10 måneder, så, eller 10 minutter, så var hun ved at... Så sad hun og tugede, og var ved at drukne sig i Kleenex, og tænkte, hold nu op, hvad har jeg nu sagt? Men hun var så påvirket af alt det her, jeg allerede har noget at sige, og det fortsatte også, hun brugte nærmest en kasse Kleenex igennem den her weekend, og led sig igennem stillingerne, og var meget taknemmelig. Og så gik der en 3 måneder, og hun holdt kontakten med mig, og så skulle jeg over og holde noget igen, og på det tidspunkt har hun noget at tabe 9 kilo, ved kun at tilføje nogle små ting af det, jeg havde anbefalet, som pressen citron i dit vand om morgenen, med en halv teske Himalaya-salt. Det havde hun gjort hver morgen. Så havde jeg sagt, at de skulle spise second breakfast, så hvis du vil have din pandekage eller noget kage, lad være at spise det sidst på dagen. Tag det om formiddagen, så har du hele dagen til, at det kan blive forbarnt og fordøjet. Så hun havde faktisk på sin arbejdsplads fået indført den der kl. 2 kage til kl. 11. Ja. Da hun så kom med her et halvt år efter, så har hun faktisk på det tidspunkt tabt 15 kilo, og spiser ikke med på den her kage længere. Og nu har hun været med på læreruddannelsen og begyndt at undervise i Vestjylland, og tabt 17 kilo, og hun tugede slet ikke, som hun siger. Hun græd slet ikke igennem teacher-trainingen den her gang, og har ikke lyst til kage og søde sager. Hvor er det vildt. Ja. Det er yin-power. Det er bare yin-power. Ej, ja. Hvor er det vildt. Det er det. Og vi taler om en kvinde i midt 40'erne, ikke? Med voksne børn og så videre, der lever et, ja, skulle jeg sige, det vi kalder et normalt liv. Ja. Så det, og det er jo så uden løbeture og så videre. Det er uden løbeture, det er, ja, det er uden sultestrække, det er uden salatbar, det er bare ved at tilføje noget igen hver dag på en halv time til halvanden time. Og sit citron i vandet om morgenen, der er med til at sætte systemet i gang til at udrense og fordøje. Og så drik, har hun skiftet mere og mere til varmt vand også i løbet af dagen. Crazy stuff. Ja. Yeah. Okay, men så er jeg jo spændt på at høre, hvordan
det kan også kan være angstdæmpende, for det er noget af det, du skriver på din hjemmeside. Hvordan yin har fjernet noget angst i dit liv, har jeg hørt dig sige også. Mm. Og altså, når jeg sidder til sådan en yin-team med en, jeg ikke kender, jeg tror måske, selvom jeg kender læreren, så er jeg faktisk ret ængstelig. Men det er, også, det er jeg bare som person i mange situationer. Men det er jeg også der, fordi jeg skal jo guides til noget. Så jeg er en lille smule sådan nervøs. Hvor skal jeg nu hen? Ikke? Hvad skal jeg nu gøre? Så hvordan... Altså, kan du følge mig? Man kan godt allerede i yin-yogaen, når man sådan lige starter ud, mærke en angst. Så hvordan kan yin-yogaen gå hen og blive noget, der fjerner den angst, som måske også kommer, fordi man skal lade sig guide? Følge den kinesiske medicin og synet på de her medianbaner, som jeg bruger til akupunktur, som jeg sætter nåle i huden, eller til zoneterapi, så rummer vores organer, vores grundfølelser, deraf angsten. Og hvis du er tendens til at vågne mellem klokken 3 og 5 om morgenen, så er der måske noget med lungerne, og der er også noget ængstelse, som så forstærker det. Det er vigtigt, at jeg styrker nattesøvnen, så vi allerede forbedrer noget, minimerer din ængstelse en smule, så det måske ikke er så farligt eller grænseoverskridende at gå på måtten til hos en ny læge. Hvis angsten er sådan, at du faktisk ikke engang kan gå ud af døren, kan det være noget med kosten, som har givet dig for nogle ubalancer i systemet. Det kan være en gammel skade, det kan være en hård fødsel, det kan også sagtens være, at vi går og slår os selv i hovedet over nogle ting. Så det er både ord, som skaber virkelighed, det er kosten, og det er skader, vi har oplevet på kroppen, eller hvordan vi lever vores hverdag, som giver os de her ubalancer, så vi oplever angst. Noget af det, som er med til at gøre, at du har svært at komme ud af døren. Jeg har jo selv oplevet det. Jeg har siddet i Filippinerne i den her luksuslejlighed som udstationeret og havde 10 timer om dagen alene, og jeg kunne ikke gå ud af døren. Og jeg kunne ikke forklare, hvad det var. Og det var noget med det med samtaleterapi. Så hvad er det, der gør, at jeg har brugt yin-yoga med forbedring og væsentligt helbredende frem for at sidde og tale med en psykolog? Jamen, jeg har jo siddet og talt med mennesker. Jeg har både brugt mit netværk, og jeg har været til psykolog, og jeg også på et tidspunkt prøvet at få lykkepiller for noget af det, jeg kæmpede med. Men der var ikke rigtig noget, der hjalp, og til sidst var det lidt, men når jeg sad med de her mennesker og talte om, hvad det var, så sagde jeg, det er derfor. Jeg magtede næsten ikke mere, der var ikke noget, der føltes rigtigt. Til sidst sagde jeg bare, ja, det er der, fordi et eller andet med min opvækst eller noget andet. Indtil jeg støder på en akupunktør i forbindelse med min yin-yoga, og kommer en læge på et af mine hold, og så er han så fascineret af min undervisning derude i Manila, og vi tager en samtale om, hvordan det her yin fungerede, og hvordan han underviser, eller og han underviser i akupunktur. Ja. Og så fortæller jeg om et håndledsskade, hvor jeg brækker mit håndled, og har en skene ind i håndledet, og har en ret kompliceret brud, og en 3 timers lang operation. Og lige præcis nogle af de punkter i håndledet, er også nogle af de medianpunkter, du bruger til, hvis du har angst. Og jeg pludselig begynder at få de her ting til at falde på plads, og arbejde med mine arme på en anden måde igen, og stimulere mine lunge- og hjertemedianbaner, og styre med at arbejde rigtig meget med lænden, og få fokus på mine nyrer. Lige pludselig så havde jeg glemt det der angst, som de jo ikke kan gå ud. I hvert fald så stod jeg grinende en dag hjemme i stuen, og ja, som jeg plejer at sige, som jeg havde simpelthen stået med en yogamotte over skulderen, og havde ved at drikke kaffe med en veninde, og havde indkøbsposer i hænderne, og grinede. Jeg havde glemt den der angst. Ej, hvor er det vildt. Ja. Men så du har simpelthen været til alle mulige forskellige, sagde du, som har prøvet at sige, men det er nok det her, og så til sidst giver du ligesom op og siger, ja, det er sådan, jeg har det. Altså, det tror jeg også, der er mange, der kan genkende, ikke? Ja. Sådan i desperation, når man gerne vil forstå, så siger man til sidst, det er nok det her. Og jeg ikke prøve selv at forstå det. Præcis. Og jeg har jo flere af mine deltagere, selvfølgelig fordi jeg har været åben omkring min angst. Det gør også, at der er mange, der måske bliver tiltrukket af, okay, de kan ikke genkende til det, så har de også en tillid til at komme over og være med på min hold. Og de oplever en fejl. De kan ikke forklare, de kan ikke definere det. Jeg har en, der rundkøbet fik at vide, en voksen mand på 40. Han har været med intensivt en 5 uger i træk. Han var gået all in. Hver gang han havde fri fra arbejde, så var han med på et af mine hold. Så han nåede sådan 3-5 hold om ugen i en 5 ugers tid. Og det var sådan, da han så stoppede, fordi nu havde han dedikeret, nu skulle han jo også bruge tid på nogle andre, og pengene var også lige og så videre. Ja. Så sagde hans mor til ham,
du lavede noget for nogle måneder siden, det skal du vende tilbage til. Du havde det så godt. Og når omgivelserne bemærker, at noget sker med dig, ja, så kommer det dybere. Og det er rigtig svært at definere, hvad det er. Og det er det, jeg synes er så fascinerende. Det ikke bare er en, det er ikke en mirakel. Du er nødt til at arbejde for det. Men så kommer det også. Og helt ubevidst, så ændrer livet sig med hjem af det, jeg oplever. Så det er terapi, kan vi sige det? Ja, det kan man meget vel. Ja. Så i Filippinerne, hvor at altså i det hele taget i Asien, og ja, selv i Sverige, men især i Asien, er de jo meget længere fremme i, end vi er her i Danmark og her i Vestenverden. Så vi arbejder som yogaterapeuter med vores yin-yoga i samarbejde med læger, der er uddannet både i vestlig og kinesisk medicin. Der var på en klinik på det her hospital, hvor at overlægen er uddannet inden for vestlig medicin, og så taget speciale i Kina i kinesisk medicin og underviser på medicinstudiet i Filippinerne i kinesisk medicin. Så han havde jo begge vinkler, og var også fascineret af, hvad yin kunne gøre, for som han siger, jeg gider ikke give nåle til folk en gang om ugen, de gør noget selv. De skal jo have nåle, fordi det skal skubbe dem til at finde en vej ud af det, der gør ondt for dem. Ah. Så da han ligesom siger, nu kan jeg ikke gøre mere, nu er det nærmest bare vedligehold, så sendte han dem over til os, for at de kunne lære at få en praksis selv. Så jeg har siddet og skrevet recepter med tændstiksmænd, der laver stillinger. Nå, okay, jeg skulle lige forstå, hvad for noget? Nej, ja. Så lav så mange af dem her om dagen, ja, og den og den. Ja. Wow. Ja. Ej, men altså, skal man gøre det på nogen? Altså, ja, der er jo bestemte måder at gøre det på, men kan man så gøre det forkert, så man sådan rammer noget andet, end det, man vil opnå? Altså, hvis det er helt energisk, vi arbejder i yin-yoga. Du kan gøre det forkert på en måde, at hvis du tillader kroppen at kollapse, du ikke har dit fundament i orden, så kan du lave skade i, at du egentlig laver overbelastning på din led, når du hænger i stillingerne. Du kan lave skade ved at få overstrukket din ryg, ved også igen bare at hænge. Så derfor i den yin-stil, vi underviser i dag og arbejder med, så er der ikke den der, hvor man kollapser, vi overgiver os ikke til tyngdekraften på samme måde. Men det er også en yin-stil, hvor man gør det i, eller hvad? Ja, det gjorde vi til at starte med, det er den meget klassiske yin, at det handler mere om, sådan, hvor folk har sagt, hey, hvad er forskellen fra restorativ til yin? Ja. Men dengang har den måske ikke været så stor, fordi der var rigtig meget, hvor man faldt sammen, kollapsede. Og den er der stadigvæk i dag, kan jeg opleve, hvor at vores arbejder meget mere med fundamentet og filosofien i yin. Og så tager vi rigtig meget med ind fra Tom Myers, som er, Tom Myers er jo den her førende inden for forståelsen af fascia, bindevæv og senere led. Så bruger rigtig meget af hans undersøgelser og forståelse også. Så hvad hedder din stil? Den kalder vi PT Yin Yoga in Asia. Ja. For det er jo lige med at vide, hvad man så tilmelder sig for et hold, hvis man tænker, at det er det, du taler om. Ja, altså jeg kan se, at efter vi har udviklet den her, jeg kan se, hvor meget hurtigt det går for folk at finde heling. Om det er psykisk, eller det er fysisk. Begge dele, det fungerer hurtigere, og det er mere længerevarende. Jeg vil sige næsten, ikke bare længerevarende, men så er det det. Især hvis man så holder det ved lige, fordi man bliver vildt med det, end det, som jeg har været med til før i tiden, og fra starten af. Altså man bliver mere addiktiv, man bliver mere... Ja, også det, men din heling virker hurtigere. Okay, ja. Og går dybere. Ja. Ja. Mm. Og så hvis man nu har en eller anden psykisk lidelse, eller bare noget, man kæmper med, måske har man ingen diagnose på den måde, men bare nogle ting, man slås med, og man tænker, okay, så nu giver jeg det her en chance, yin yoga. Erstatter det så andre behandlinger, medicin, recepter, noget som man skal tage imod? Hvis der ikke var mikrofon på, så ville jeg nok mere tror udtale mig. Men med okay. mikrofon, så tænker jeg, at det vil jeg vil ikke sige til nogen, at de skal ikke tage deres medicin. Nej. Det må de tale med en læge om. Ja. Men en stor del af forståelsen i kinesisk medicin er jo, at og kostforståelse også, at vi kan jo godt se, hvad medicin gør ved en lever. Og når leveren arbejder på overarbejde med både at skulle udrense fra affaldsstoffer, fra forurening, medicin, kosten, sukker, alkohol, dåsemad, pludselig at slå sig selv i hovedet over ens lår for store, eller man nu noget, man ikke det og det, og man var også en dårlig mor i går, og
Jeg har heller ikke været en god ægte mand i dag, og jeg har ikke skaffet nok penge til hjemmet. Alt det stresser leveren. At du så også vågner klokken 2:30 om natten, så er leveren igen ekstra stresset. Derfor vil jeg da helt sikkert hurtigt sige, nå, af med medicin. Hvad kan jeg gøre ellers? Mm. Men det er også, altså det er en virkelig... Jeg tror, det ville være virkelig transformerende, hvis man gjorde det der hver dag. Altså nu har jeg bare lige haft en time. Ja. Det er det. Vi kan se det, når vi holder vores... Altså nu holder jeg jo retreat. Jeg har et retreat her om ikke så længe i Portugal. Og jeg kan jo se kurven, hvad der sker. De kommer derned. Nogle har måske ikke prøvet det før. Alligevel har de valgt det her til. Mm. De har hørt om det. Og jamen, den første dag, det er sådan lidt nyt og spændende. Og samtidig også lidt grænseoverskridende. Ja. Og så siger hun også, at de skal lukke øjnene. Ej, det er for mærkeligt. Det kan jeg ikke, for jeg er allerede lidt stresset og... Tredje dagen, så er der sådan lidt... Anden dagen plejer der at være lidt vrede. Tredje dagen plejer man at være ked. Torsdag begynder latteren at bølge frem. Og fredag er det udhånd. Altså, kan det slet ikke styres. Og så er alle ligesom... Så ja, der sker noget, når man laver det. Men det er også noget med at vende sig til, måske, hvordan du underviser. Fordi så, ja, der var nogle ting, du sagde på en bestemt måde. Ikke? Så sagde du, for hver indånding, så skal man gøre det her med kroppen. Eller noget med plads til lænden, tror jeg. Og så udånding, syv maven ind. Ja. Var det du sagde, ikke? Ja. Jeg har kæmpet meget med det sådan under første halvleg. hvor jeg sådan tænkte, okay, det var, altså så virkelig suge maven ind, fordi så bruger man jo ret meget sådan core aktivitet. Og så til sidst prøvede jeg at lade det blive en blidere fornemmelse. Jeg var lidt i tvivl om præcis, hvad jeg skulle med maven. Det er en udånding. Det er næsten en core. Okay. Aktivitet. Det er en... Altså, jeg havde en, der var med, som har haft piskesmæld og været rigtig svag og dårlig mange år, ikke rigtig kunne lave noget. Først, da hun støder på det her igen, og hun ligesom finder noget, hun kan lide at lave, og har gået til fysioterapi og genoptræning og så videre, og alligevel meget svag i kroppen, og så med på det her retreat sidste år, og efterlod sin 5-årige datter og sin mand derhjemme, og som hun siger, det er det bedste, hun har gjort, også for hende og hendes datter. Egentlig har været væk en uge, og så kom hjem. Det er rigtig godt. Og det er jo fantastisk, at jeg har en mor med. Fordi det er så unormalt. Det er jo meget mere almindeligt, at manden tager på skiferie eller golfferie, men når det er kvinden, der gør det. Så det er sjovt. Don't get me started. Ja, så den tør jeg heller ikke sige for mig. Jeg har ingen børn. Men det var fantastisk, og især hun også var så åben om det. Og hun kom hjem, hvor både manden og fysioterapeuten spurgte, hvad har du lavet? For hun kom simpelthen hjem med en lille sixpack. Bare på sådan en uge, for der sker noget. Det er løgn. Når du trækker maven ind. Vi bruger jo nogle muskler på at trække den ind. Ja, men det er hårdt. Det er det, især i starten. Og det er lidt ligesom at træne andre pranayama-former, så er det jo også hårdt, når vi prøver dem første gang, og man skal holde det ene og det andet. Ja. Men denne her sting er med til at også igen aktivere din psoas, som måske er så låst og så spændt fra alt muligt andet. Og psoas løber jo ned igennem, og en del af din vejrtrækningsmuskel også. Brug for at aktivere den på en sundere måde end bare sidde ind over et skrivebord eller stresse rundt omkring nogle søer og måske løbe i en lidt for foroverbøjet stilling og samtidig spænde op omkring hoftebøjerne. Er det du siger nu, at man ikke behøver at motionere? Ej, altså, men det var lige så det har været det. Det var lige sådan, at det kunne være fantastisk. Jeg vil sige, meget af det yin, som vi arbejder med nu, det giver sgu nogle pæne baller. Gør det? Altså, vi både squatter, ja. og vi laver en arbejder også med vores endurance, vores kondition, når vi arbejder med vores hjerte-lunge-medianbaner. Og man siger, altså munke, som sidder rundt omkring i verden, og jo ikke rører sig særlig meget, de laver jo nogle af de her stillinger, for at holde deres system aktivt og levende. Så selvom vi måske ser overvægtige ud, så er der nogle af dem, der helt sikkert har en bedre kondition, end mange af dem, vi ser orke rundt om nogle søer. Og det har jo selvfølgelig noget med deres kost at gøre, men også den måde, som deres energi flyder på i kroppen. Okay, og nu sagde du mit næste cue der, for energi. Altså, kan du fortælle mig lidt mere om det, for det sagde du også noget om under timen, og jeg er sådan en, der når man siger energi, så er jeg allerede lidt usikker på, hvad det hele betyder. Pokker jeg det også i den her krop, ikke? Fordi kan vi ikke bare tale om blodet, der skal cirkulere? Yin er blodet, og yang er cirkulationen. Så blodet skal jo kunne flyde frit, så derfor er der yin og yang i begge dele. Vores indånding er yang, vi skaber plads. Vores udånding, vi trækker maven ind, det er yin. Så hele tiden begge dele i det hele.
Hvis du bruger din spisepinde, så er den ned til at tage din sushi med. Så er den nederste dit fundament, din yin. Den øverste bevæger du, som er din yang, aktiviteten. Så de to ting fungerer ikke uden hinanden. Du får aldrig den sushi op, kun med den ene eller den anden. Kun for begge dele. Jeg kan generelt ikke få den op. Det er forkert. Nej. Dårlig analogi for mig, hvis jeg plejer bare at bruge hænderne. Og den energi, du arbejder med i kroppen, er det, der flyder i vores væv. Hvis vi oplever en forstuvning, så kommer der straks, så man trækker det hele sig sammen, og så stagnerer det, så kan blodet ikke flyde. Og så er der energien, den dør, hvis den skal finde nye veje rundt. Energi, der flyder langs vores rygsøjle, som starter ned omkring den her rod, ned omkring vores haleben, flyder op gennem, den er med til at give ild til hjernen. Så hvis man nu ser mennesker med sådan en meget fremadrettet hage og en skævhed om i nakken, fordi at nakken laver den her meget fremadrettede kurve, er faktisk med til at stagnere den ilt, så din hjernefunktion ikke er så god længere. Så professorer og mennesker, som arbejder med noget, der virkelig kræver noget tankevirksomhed, arbejder med at få hagen ind og få udrettet denne her kurve i nakken. Det vil være meget nemmere for dem og mindre trættende og tænke, som de gør. Så energi på den måde handler meget om måden, vi bærer kroppen på, eller? Ja, og hvordan det flyder i kroppen, fordi energien er jo det, der er vores liv. Det er den her life force, det er yin power, som er i dit væv. Energi er yin power. Er det, du sagde? Ja. Det, du siger? Ja. Og power er yang, og yin er yin. Så begge dele. Ja. Okay. Så de her energier, er det sådan, at du siger, at hvis I gør sådan og sådan, så kommer der noget specifikt ud af det? Eller er det, det hele hjælper? Altså kan man bare gå i gang med yin yoga? Eller er det, den stilling fører til den her energi? Der er nogle stillinger, der er stillinger, jeg ikke vil lave alene. Der er stillinger, jeg vil lave sammen med nogle andre. Der er noget, der er en oplagt rækkefølge. Men ja, du kan bare gå i gang med yin. Og hvis du ikke er i nærheden af et center, hvor de underviser i den her stil, som jeg selvfølgelig vil på det kraftigste vil anbefale, så er jeg jo online på yogavivo.dk. Hvorfor tror du, at den ikke er udbredt endnu? Hvorfor mangler interessen? Er det oplever du det? Den er meget udbredt. Jeg siger, nu har vi holdt to teacher-trainings her i Danmark, og så er der omkring en 40 mennesker, der er uddannet i det her i Danmark. Ja. Og vi har lige holdt immersion tilbage i april, hvor vi havde 45-50 mennesker med, som kom fra mange forskellige steder i Europa. Du oplever masser af interesse. Ja, men der er ikke så mange, der er på et niveau, som mig og min lærermester. Nogle få, en i Thailand og en i Filippinerne, er ligesom det niveau, der er. Så for at vi kan få det udbredt, så kræver det med. I Kina er det meget, meget stort, ja. Altså jeg tror, der er dobbelt så mange på det her niveau i Kina, end der er i hele resten af Asien og Europa. Og har det altid været sådan i Kina, eller er det også noget, der er sket? Altså det er jo en stil, som min lærermester Victor Chang har udviklet. Okay, ja, den her. Han startede også af tidligere Astanga, og så tog han meget klassisk. Var han Astanga først? Ja. Fik skader, og så vendte han, så fandt han det her yin og kom hos Paul Grilly, som rigtig mange gør der, og lavede den her yin-stil fra Paul Grilly og Sarah Powell. Og så har han ligesom taget rigtig meget sin egen vej og fundet nogle mennesker, han arbejder meget sammen med at lære fra, i forhold til forståelsen af, hvordan yin-energien arbejder i kroppen. Så tæt samarbejde med folk, der dyrker martial arts, og samtidig med at trække på akupunktører og rolfer, som også arbejder med vævet. Og du havde også nogle skader, da du mødte din yoga. Er det ikke sådan, det synes det jeg Det må man sige. Det må man sige. Det må man sige. Op til flere? Eller op hvad? Til flere. Ja. 20 år faldt jeg ned ad en rulletrappe i London, og vågnede op på et hospital efter 5 timers bevidstløshed. Og faldt du ned af en rulletrappe? Ja. Altså, hvor er det der sindssygt nogen i metroen? Eller Leicester Square. Nej. Ja. Det er farligt. Det har jeg sagt mange farligt, gange. Man kan ikke gå rundt med en cykelhjelm i rulletrapperne, vel? Nej. Og det var nok der, jeg skulle have haft den cykelhjelm. Og så gik det måske også ud over nakken, så der var faktisk en piskesmældsskade. 5 år senere, der hoved og nakke har vi her. Hoved og nakke. Så falder jeg på en cykel.
Nej, der blev påkørt af på en cykel fem år efter, og for forværret alt det, der ligesom havde fået det lidt bedre af via fysioterapi, og hvad man ellers lavede dengang, det er jo et cirkus at finde rundt selv. Hvordan påkørt? Nogle cykler kørte op bag ved mig, fordi der var en anden cyklist, der holdt på tværs af cykelstien, han var lidt skæv. Og igen havde det ikke hjulpet at have hjælp på, for der var ikke nogen hoveder involveret. Fem år efter var det min egen fejl. Jeg havde en hånd i lommen og kørte, det var kold oktoberdag, og skulle bremse for rødt og kunne ikke styre min ret tunge cykel og knalder ansigtet i asfalten og brækker min kæbe og smadrer mine tænder. Og derfra udvikler jeg faktisk angsten for første gang. Og derefter har jeg så oplevet sådan 15-17 år med kronisk hovedpine og troede almindelig smerte og elenden og stivhed i kroppen og træthed i benene, når man går op ad trapperne og grødlabil ved stressede situationer, det vil sige stressede situationer, som jeg helt sikkert tidligere nok kunne håndtere, og også kunne håndtere i dag, men ikke dengang. Det, der sker, når du får piskesmældsskade, er, at dit nervesystem ser omkring nakkevirvlerne bliver ødelagt, så det første, der bliver svagt, det er dine arme. Bare det at flette mit hår kunne være meget, meget anstrengende. Min største drøm var at lave en fransk pletning. Det havde ikke energi i armene til. Og så kommer jeg på det her igen ved at læse om Victor, og havde egentlig søgt om optagelse på Paul Grillis uddannelse, og fik også pladsen, men der havde jeg fundet Victor, og synes han lød så spændende, det han kunne. Og havde stødt på akupunktur også, som havde hjulpet mig allerede i forvejen. Og så tugede jeg mig igennem 10 dage hos Victor, pludselig kunne jeg dreje hovedet, og uden problemer, og skuldrene blev bløde. Det er jo helt vildt. Det var helt vildt. Men på en eller anden måde er det også meget reelt, at din angst starter. Altså du har, der er jo på en måde noget at være bange for, at din krop har sådan sagt, Men det der også har skabt det, er jo, at mit system blev ødelagt. Jeg leder forstoppelse. Ja. Det er også et klassisk tegn ved piskesmældsskader og faldudlykker, fordi at det nervesystem, der fortæller det tid til at gå på toilettet, blev jammet, blev skadet ved min rygsøj bliver mast ned i mit korsben og ned i mit bænke. Så jeg har ikke et nervesystem, der kan sige, hey, det er tid på toilettet, så jeg skulle have et eller andet, der kunne hjælpe af noget at tage. Og det har også fuldstændig sluppet. Det er det, der har taget allerlængst tid, men det er jo også en skade, der har siddet i 20 år. Så det arver omkring hele det her rodsystem, der skal give mig energien, som jo er hele denne her jing-energi, som starter for din rod, den har været smadret hos mig. Og den har jeg faktisk først fået hul på så sent som for nogle uger siden. Mm. Men det har været lang vej. Til gengæld er jo min daglige hovedpine igennem 15 år, den forsvandt jo allerede efter 6 dage med regelmæssig igen hver dag morgen og aften. Okay, det har lige nogen, jeg skal fortælle det der. Der er nogen, der skal høre det her program. Ja. Det er ret interessant, fordi der er jo mange, jeg har også selv haft en hjernerystelse. Mm. Og lige det der nogle måneder. Ikke? Det er også det lige med, hvornår det stopper, fordi det er jo intens i starten, og så går det ned, og så kan det komme op igen, ikke? Mm. Også meget sådan lydfølsom. Og jeg har mødt mange, netop da jeg selv havde det, som kunne fortælle lignende historier. En del af det, du også spurgte om fra starten, var det med sukker. Jeg blev interviewet for 1,5 år siden, om jeg ville være med, eller om jeg var vegetar, i forbindelse med sidste års yogafestival. Så sagde jeg, selvfølgelig er jeg ikke det. Skal have min røde bøf og min rødvin og min pomfritter. Og så var jeg på 3 forskellige yin-yoga-træninger og retreat hen over sommeren. Og på en eller anden måde, bare 1,5 år efter, at jeg lige har sagt, selvfølgelig skal jeg have min røde bøf, fik jeg kvalme ved at kigge på en bøf. Og jeg har lige spist faktisk, jeg har fået kød 3 gange i år, og fik et svinekotelet økologisk, nede mig igennem her for ikke så længe siden, fordi de havde ikke noget vegetarmad det sted, jeg var. Og det smagte fantastisk, det skal jeg lige indrømme. Og jeg fordøjede det rigtig fint, og havde det rigtig godt dagen efter. Det har jeg ikke prøvet før. At have det godt efter at have spist det. Det der sker, når kroppen siger, hey, jeg har brug for sugar craving. Lige præcis det, der sker ved en piskesmæld, eller ved en hjernerystelse, at hele din mave- og miltsystem bliver sat ud. Så medianbanerne til mave og milt. Milt er også meget det, vi kan sammenligne med buskrydskirtlen i vestlig forståelse. Det er dem, der hungrer sukker. Det er dem, der hungrer noget fedt og noget sødt i munden. Så har du sukkertræng, er det ofte nogle ubalancer i de her medianbaner, som netop kan komme fra en skade. Noget, hvor du søger noget trøst, noget lidt falsk tryghed. Så for dig har det været igennem yin-yoga? Altså. Ja.
At det er røget ud, altså ja. Sådan uden du bevidst har besluttet det? Uden at jeg har besluttet det. Og det er det samme, jeg har ikke besluttet overhovedet, at jeg ikke skulle spise kød eller noget. Jeg køber det ikke, jeg har ikke lyst til det. Og jeg har prøvet sidste år at få noget fantastisk lækkert kød, og blev simpelthen så dårlig af det, men det var nok også kombinationen af rødvin og dessert og træretters. Jeg kan ikke tåle det på samme måde. Jeg blev mere sensitiv, finfølende, og så må man sige, åh, det er nu godt at være sensitiv og være så påvirkelig af det. Men jeg er jo lige pludselig blevet renset for, ja. At jeg egentlig kan mærke mig selv. Jamen lige præcis. Hvor at jeg før har bedøvet med noget sukker, jeg har bedøvet med 8 kopper kaffe, jeg har bedøvet med noget rødvin om aftenen, og lige en lille dessert, og lige et ordentligt stykke kød. Og når vi bedøver os selv, så kan vi også vågne op næste morgen og have lyst til mere af det her. Og blive ved med at leve den her lidt trance, hvor vi faktisk ikke mærker os selv. Det er nemmere på en måde at blive ved med at være i det. Og også hvis man har brudt noget, man vil holde. Og så er det pænt, at man også nemmere at sige, jeg har jo brudt det her. Ja, jeg kan det er lige godt, meget. Ja, det er lige meget, det skal godt bare fortsætte. Og så bliver det, og så er det som om, at kroppen vender sig til det. Ikke? Sukker er lidt ligesom narko. Så når du får sukker i kroppen, selvom det bare er 2 teskefulde i din kaffe og ikke andet den dag, så har kroppen allerede lyst til sukker igen dagen efter. Mm. Så hungrer den efter det. Og det er derfor, der er sådan en udfordring. For der er så altid, ofte noget sukker i et af det, vi indtager. Kan du holde dig helt fra den slags med junk food og jeg kan holde mig sødsager? Ja, junk food, ja. Jeg har faktisk også holdt op med rigtig at kunne lide mørk chokolade. Det skal virkelig være godt. Altså, du kan ikke lide det? Nej, det er blevet for sødt. Jamen, det er lidt forfærdeligt. Der går længere og længere tid imellem. Ja. Det gør der. Ja. Det gør der. Det er lidt mærkeligt, fordi det er noget, der er kommet det sidste halve år. Så det er igen det noget, du ikke har valgt? Ikke valgt det. Jeg har ikke troet at beslutte om, at jeg skal lade være. Jeg er bare ikke rigtig, ikke helt så meget gulerodskage, der går ned. Jeg er heller ikke på croissant hver dag, som jeg var for 1,5 år siden, eller 2 år siden. Det er slet ikke. Jeg har heller ikke lysten til det. Men jeg foretrækker også bare sort kaffe. Og ja, jeg drikker kaffe. Ja. Max 3 kopper om dagen. Jeg elsker kaffe til min morgenmad. Til det næste ryger. Lige pludselig. Lige pludselig, ja. Jeg må prøve at vende mig til tanken, hvis det skulle ske. Nej, det ved jeg ikke. Det er også med, hvad ens mål lige er. Ja. Altså, det er da noget, jeg selv er ved at tage stilling til. Hvor, ja. Hvor vil man gerne, hvordan vil man gerne leve? Ja. Jeg vil gerne leve der, hvor at jeg har lyst til at stoppe om morgenen. Mm. Og når jeg sætter fødderne i underlaget, nu har jeg haft efter piskesmælskaderne rigtig mange år, hvor det første, der sker, når jeg sætter mine fødder i underlaget, det er, at det gør ondt. De første 10 skridt er rædselsfulde, går ondt hele vejen op gennem kroppen. Det er fantastisk at sætte fødderne i underlaget og kunne gå uden smerte, når dagen starter. Det er fantastisk, når jeg sidder i en stilling på måtten, og nu er det lige, vil jeg sige, du behøver ikke en måtte for at lave igen. Du kan lave det på din dyne, på dit gulv, på et håndklæde, måtte og opreklameret. Okay. Ja. Men sådan er det. Det er jo et udtryk, vi bruger i yogaverdenen, især i den vestlige verden, med vores måtter. Ja. Yeah. Men anyway, væk fra det med måtte. Og sidder og tænker, at faktisk, det er der, mine idéer kommer. Og hvis jeg mangler inspiration, mangler idéer, så kan jeg finde det på min måtte. Ja. På en stilling. Ja, så det der på min måtte, det er et udtryk for dig, man kan virkelig lave det. Ja. Og kender måske det der med, at jeg har lige fået en god idé. Skal jeg gøre det der? Ej, jeg skal lige spørge nogen. Jeg skal lige spørge min mor og min veninde og min kæreste og min søster. Hvad synes de om den her idé? Og så spørger man en hel masse, og man får ikke rigtig noget svar, man lige vil høre, eller også får man en masse forskellige svar. Og så gør man det alligevel, hvis man har. Ja, eller også så gør man noget, som måske ikke føles helt rigtigt. Det, der sker, når der er balance i din krop, og som jeg oplever, at det stort set kun er yin, der kan give, fordi er der rigtig mange derude, der sidder og tænker, ah, men hatha virker også, og stanker virker også, og yin, der er mange, der har for meget yin. Og det der siger, at så kommer på den her yin-stil, for den er så meget anderledes end den oprindelige yin. Men når der er balance, så er din intuition så stærk, at du ikke behøver at spørge andre om hjælp. Og den følelse elsker jeg. Og det, der svækker den følelse af ikke at skulle spørge en masse om rød til rød, det er alkohol, det er gulerodskagen og en burger ned for Tommy's Burger Joint. Det skal jeg lige måtte. Så min intuition er dybt påvirket af, hvad jeg spiser. Ja. Og fordi at din kost påvirker dit organsystem. Ja. Og det er hele organsystemet, vi arbejder med igen. Mm. Så derfor
ser vi jo på fordøjelse og udrensning. Fordi en udrensning handler jo ikke kun om at komme på toilettet, men også bare, at du udskiller dine næringsstoffer, eller dine stoffer, som du ikke har brug for. Og for eksempel, hvis du spiser tyggegummi er noget af det, der mudrer din mild og din mave allermest, så den ikke ved, hvad der er godt. Der kommer jo ikke noget, jeg overhovedet skal bruge, så den bliver snart forvirret, og så kan den ikke finde ud af 20 minutter efter, når du faktisk spiser noget, om det er noget godt eller skidt. Jeg synes bare, tyggegummi, det holder sulten lidt for døren. Det handler ikke om at holde sulten for døren. Det handler om, at du egentlig bare spiser et godt, solidt morgenmåltid mellem klokken 7 og 9 om morgenen. Skal du have noget pandekage, så tag det som second breakfast klokken 11. Og så en frokost ved en 1-2-tiden. Og skal du have aftensmad, så prøv at se, om du kan holde dig til noget grød eller noget suppe. Noget, der er let og lunt, som er nemt fordøjeligt mellem klokken 5 og 18. Ingen tyggegummi. Nej. Wow. Okay, jeg er nødt til at spørge ind til det der med intuitionen, fordi det er også noget, jeg synes er svært i mit eget liv, at finde, hvad for en valg skal jeg tage. Mm. Jeg har spurgt en anden om det her, et interview, hvilken du hørte det, om alignment, som er lidt i den genre også. Ikke? Hvis vi bliver tunet nok ind på os selv, så ved vi det, og så kan vi mærke det. Men det, du siger her, er, at mad og hvad vi indtager har en stor effekt på. Kan ikke komme. Kosten har fået meget større indflydelse på en del af det, vi underviser i dag med Jin. Og de retreats, jeg holder, også påvirket, eller også indflydelse med, hvad vi spiser, hvornår vi spiser. Prøv at følge det kinesiske ur, uden at ødelægge for meget for almindelige mennesker. Og det er ikke, fordi jeg ikke er almindelig, men jeg er nok lidt kedeligere. Det er sjældent, at jeg spiser noget efter klokken 18. Og det ved min nye roommate jo også, som man sagde, åh, Christine, jeg har lige lavet mad, men det er jo først færdigt her klokken 7:30, og du spiser ikke så sent. Og det er okay, jeg spiser en lille portion, og nu er det jo så en dal kaj, som jo er noget lidt udmoset, noget nemt fordøjeligt, så det var ikke påvirket mig i nat. Nej. Men jeg sover helt klart bedre, når jeg ikke har fået aftensmad. Og jeg behøver det jo heller ikke. Jeg kan også nemmere holde den slanke linje, jeg har det bedst med. Min krop føles sundere og lettere, når jeg ikke har fået min aftensmad. Så hvornår spiser du det sidste måltid, siger du? Jamen, jeg prøver at lade være at spise noget klokken 17. Så hvis der er jeg sulten der, så som regel prøver jeg at strække min frokost, så det bliver en varm suppe eller en salat med noget peber i, for salat er ikke super godt for vores system, fordi det er en kold ret, og det slukker lidt vores indre ild. Vi har brug for den her ild til at holde os. Det er også derfor, vi skal holde os for kolde drikke. Isterning og iskoldt vand er rigtig skidt for vores fordøjelsessystem og hele vores system på linje med vores sygdomme. Så vil du tabe dig, vil du have balance, så er det at koge noget vand og drikke dit varme vand i løbet af dagen. Mm. Wow. Så for dig er yin-yoga en livsstil, må man sige det? Ja, det er det. Og en livsstil og en terapi? Ja. Mm. Hvad er næste skridt for dig? Altså sådan, kan man komme længere ind i yin-yoga, end det du er nu? Altså, jeg tænker ikke så meget med, hvad du tilbyder, men for dig selv, din egen rejse ind i det. For mig selv er min egen rejse at få min yin så dybt forankret, at det er naturligt, at jeg laver en halv time hver dag. Jeg arbejder stadig med at prøve at finde en praksis, som jeg kan lave, uden at jeg har en lærermester, der står og siger, hvad jeg skal gøre, eller kom så, træk maven ind der, så jeg selv har den styrke i mig til at lave det. Og så har min kost væsentligt ændret stadigvæk. Der er stadigvæk ting, hvor jeg falder i. Mm. Jeg vil ikke sige, det håber jeg, men sådan er det jo. Og jeg synes faktisk, min lærermester sagde det rigtig godt, da han var sidst, det med den her split personality. Jeg bor i den her verden, og jeg bliver påvirket. Nu har du selv set min gade, og jeg har caféer og vinbar på hvert gadehjørne, plus på midten. Og ja, en del af hele det sociale liv med det netværk, jeg har, det er at mødes et glas bobler, eller en kold øl, eller en kaffe. Ja. Jamen, så hvad gør man? Hvad gør det er man? Lige præcis og det, mange, jeg mener. Der er virkelig nogle japanske tehuse i byen. Ja. Ja.
Jamen lige præcis. Jeg har heldigvis fået en suppe pusher hen om hjørnet, som laver økologisk fantastisk fyldige supper. Og så kan man aftale, så mødes vi derover. Men det kræver så lige, at... Og det gør vi så klokken 3. Ja. Og så er det vores sidste måltid for dagen. Ja, ja. Men det kræver jo lige, at vennerne er med på den, ikke? Jo. Altså, ja. Så det kan jo også gøre, at man er nødt til at stoppe med at se nogle bestemte mennesker, eller hvad? Altså, men det er det, jeg synes for mig, når man går ind i de der radikale ting med mad, som er enormt tiltrækkende for mig. Men så kræver det nogle kompromiser, og det skal man lige være klar til. Ja. Og samtidig så er det som om, man først kan lave den, altså man kan først blive klar, når man har fået effekten af, hvad den kostændring vil gøre for en. Præcis, lige præcis. Og nogle gange måske have, altså som jeg sagde, nu havde jeg jo prøvet at få den her svinekotelet for noget tid siden, og det havde jeg ikke kunnet klare for et år siden, uden at være rigtig dårlig. Og jeg tror, at meget af min praksis gør, at min krop nu er blevet så stærk, at den fordøjer og kan optage meget sundt. Og nu var det også altså, nogle gode grøntsager, nogle gode råvarer, der var blevet brugt til den her ret, og den var ikke for fed, men stadigvæk kan jeg ikke gøre det hver dag. Nej. Men jeg ved, okay, på lørdag er der det her arrangement, og jeg bliver måske udfordret, så kan jeg jo forebygge og putte min yin i banken. Ja. Så lave ekstra nogle ting, som jeg ved, der forebygger en udrensningsproces. Og så kunne jeg ikke drømme om dagen efter at gå ned på et burger joint og fylde mig med snask. Nej. Så tager jeg suppen eller noget juice, grøntsagsjuicer i en 2 dage efter, for ligesom lige at styrke udrensningsprocessen. Efter en tur i byen. Ja, så, men du kan mærke, at du har en større trang til noget af det andet, eller hvad? Altså en trang til junk food, efter du har... Nej, så det har du ikke engang. Det har jeg ikke mere i dag. Så det er nemt at tage suppen der. Ja. Men du går i byen. Altså det hænder jo. Ja, så det kan man godt. Ja. Og så kan man rette op på det igen bagefter. Ja. Men så det sidste, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, er, hvordan du synes, jeg klarede din lille time. Jeg så noget, altså nu ved jeg ikke. Fortæl mig, hvad du så. Jeg så din noget Anusara-inspireret hatterstillinger med nogle fødder, jeg var og ligesom lige få til at slappe af flere gange. Ja. Og så jeg noget klassisk yin i en forarbejdning, hvor at da jeg fjernede blokken og ligesom sagde, at du skulle aktivere dine ben på en indånding og presse dem ned, og på udåndingen fornemme, at brystkassen sang, at du kom meget dybere. Og ja, det kan godt være, som du sagde efterfølgende, at det brændte og næv også lidt. Ja, men det gør det også, når du træner til en Ironman, eller når du laver solhilsen og lærer det. Det her effekten er. Så kom igen, eller hvad? Ja, igen, og igen, igen, og igen. Ja, præcis. Fedt. Christine, jeg skal lige have helt sort på hvidt. Hvor kan vi møde dig henne, hvis lytterne skulle være klar på at møde dig? Man kan finde mit schema på min eget website, som hedder yinpower.dk. Meget passende. Meget passende, ja. Meget passende. Og så er jeg jo online på noget, der hedder yogavivo.dk. Du tilføjer et yogavivo.dk med en skråstreg, og så skriver yinpower. Så er der 2 ugers gratis medlemskab, uforpligtende. Ja. Mm-hmm. Så man kan i hvert fald sidde i Jylland også og prøve mig. Og ellers så salg jeg på noget, der hedder Yogacentralen på Frederiksberg. Mm-hmm. Man kommer gerne rundt i landet. Mm-hmm. Blandt andet så til Sri Lanka i uge 4 i 2017. Og Europa. Og i Europa. I Europa. Ups. Fedt. Christine, tusind tak, fordi du ville tale med mig. Jamen, og tak, fordi du ville tale med mig. Og tak til dig, fordi du lyttede med. Christine Marie Rost lagde en ærlighed for dagen, som har inspireret mig dybt. Med sin egen vilde historie er hun et lysende eksempel på yin power. Jeg håber, at din nysgerrighed blev vagt i lige så høj grad som min. Jeg vil meget gerne høre fra dig ind på Facebook-gruppen Yoga Podcasten i et ord. På genhør, og vær nu rigtig god ved dig selv så længe.